Her på Aarhus Universitet, der har vi fået muligheden for at enten gå i praktik i en etableret virksomhed, eller her på The Kitchen. Og det giver os ligesom mulighed for at starte vores egen virksomhedsrejse. Jeg tror, jeg altid har haft en idé om, at jeg gerne vil undersøge, om den måde at arbejde på, altså selvstændigt, passer mig bedre, end at skulle, hvad kan man sige, passe ind i nogle meget firkantede rammer i en, måske en regulær virksomhed. Så selv motivationen for det er ligesom at prøve kræfter af med det her, at være den, der tager alle beslutningerne selv. Da vi startede, der havde vi ingen idé, og vi havde ingen anelse om, hvad vi gerne vil foretage os. Vi vidste, at vi gerne vil lave et digitalt produkt, men det her digitale produkt skulle være noget, vi selv kunne udvikle hele vejen. Vi vil gerne gøre det for så få midler som muligt. Formålet med den akademiske vejledning er at understøtte de studerendes proces. I det ligger, at de kommer igennem mange forskellige udfordringer i løbet af den her proces. Nogle af dem er meget knyttet op omkring selve forretningsideen. Andre handler mere om, hvad det vil sige at inddrage brugere, hvornår man har nok viden omkring til de første undersøgelser eksempelvis. Så det er meget processen, der er i fokus i forhold til den akademiske vejledning, på en måde, hvor de studerende kan bringe deres faglige styrkesider i spil i løbet af deres proces. Så vi har startet en designvirksomhed, der hedder Usebla. Og lige nu der beskæftiger vi os med et redskab til enten arkitekter eller tømrere til at formidle akustikken i et rum over for en privat borger, der måske ikke helt kan forstå det på samme måde, som en ekspert kan. Så det kan være i valget om at skulle indføre akustikplader i loftet eller ej, så vil vi gerne være det bindeled, der ligesom formidler forskellen. Arbejdet med at understøtte de studerendes forretningsidé, der kan man sige, at den mere sådan merkantile del af det ligger typisk hos The Kitchen, hvor der er specialister, som kan vejlede på vækststrategier eller marketing eller andre den slags dele. Hvorimod det, som vi typisk arbejder med her på den akademiske bane, handler meget mere om at give de studerende de nødvendige indsigter til faktisk at kunne udvikle de der mere økonomiske dele af deres forretningsidé. Jeg vil sige, at man skal gøre op med sig selv, hvad det er, man gerne vil have ud for sit praktikforløb. Fordi har man en klar interesse i at gøre karriere ved en virksomhed som IBM, Arla, Vestas, altså hvad kan det end være, så skal man helt klart tage nogle valg, der giver mening i den retning. Det er en helt speciel og også unik oplevelse, fordi man netop får de her helt frie rammer til at arbejde med, hvad du har lært gennem al din tid på universitetet. Jeg vil helt klart anbefale at gå i praktik i egen virksomhed. Mest også fordi, at om man bygger noget succesfuldt eller ej, så er det ikke rigtigt det, der betyder noget. Det handler om, at hvis man har den her følelse i maven af, at man gerne vil prøve det en dag, så kommer der ikke bedre muligheder for at prøve det end nu.